Hvad siger din far og mor til, at du sådan går alene rundt? Ja, de er vel lidt nervøse. Jeg skal ringe hjem hver dag og fortælle, hvor jeg er, og hvor jeg agter at gå hen. Fik du lov til det uden besvær? Nej, jeg har en sadel med politimesterens stempel. Hvad står der på den? Der står, at det er rigtigt nok, jeg har fået lov til at gå. Har du sikret dig mod ubehageligheder på turen? Ja, jeg har lært jiu-jitsu og selvforsvar. Hvad nu, hvis nogen er nærgående? Hvad sker der så?